Du skal vælge den her uddannelse, fordi du har interesse i ledelse. Du har ledelse af mennesker på individuel plan, relationel plan og organisatorisk plan. Så vi arbejder altså på tre niveauer. Strategisk, organisatorisk og taktisk niveau. På uddannelsen, der underviser vi i ledelse, ikke om ledelse, for det kan du bare læse om i bøger. Nej, når det er i ledelse, så træner vi rent faktisk også jeres metoder til at gå ud og lave interventioner, lave eksperimenter i jeres egen virksomhed og se, hvad der rent faktisk sker i de ledelsesrum. Det specielle ved uddannelsen er dens fleksibilitet, sådan så du kan vælge valgmoduler, som vi udbyder efter ønsker og behov og trends, så ikke mødekomme de ledelsesmæssige udfordringer, du står med. Uddannelsen henvender sig til dem, som har interesse i ledelse, som måske står som helt nye leder, men rent faktisk gerne vil udvikle sin personlige lederskab i den professionelle kontekst, man er i. Så du kan være læge, du kan være sygeplejerske, du kan være ingeniør, du kan være alle mulige administrative baggrunde, men hvor du rent faktisk kommer ind i en anden position, altså har en ledelsesmæssig ansvar.